HR-systemet til hele medarbejderrejsen. Udforsk HR'ens 4 moduler. Med HR On Recruit kan du forenkle hele processen og fokusere på at finde den helt rigtige kandidat. Du kan publicere opslag på jobportaler eller dele på sociale medier, modtage ansøgninger, screene dem og indkalde til samtaler i et arbejdsflow, der netop passer dig. Med HR Onboarding får I styr på hele processen fra første dag, så der er tid til at imødekomme personen i stedet. Systemet kombinerer boarding-skabeloner med fast-track-analysen baseret på data fra verdens største onboarding-analyse med over 10.000 onboardinger. Med HR On Staff kan du samle alle opgaver et sted. Systemet automatiserer alle opgaver og frigør tid. Med engagement-builderen kan du bygge dine egne spørgeskemaer, engagere dine medarbejdere eller bruge WHO5 spørgeskemaet, hvor du kan benchmarke din trivsel op imod hundredvis af andre virksomheder. Med Staffbuddy-appen har du til med virksomheden lige i lommen. Med HR On Wellbeing får I mulighed for at handle proaktivt. Systemet måler trivsel løbende, og registreres der et fald, så aktiveres vores responsteam med psykologer og fysioterapeuter automatisk. Den tidlige indsats sikrer, at små tegn på mistrivsel opdages i tide, inden det udvikler sig til stress eller opsigelser. Vi kan endda udvide indsatsen med Wellbeing Buddy. Det er ikke kontrol, det er omsorg. Få mere tid til mennesket med et HR-system, der styrker dig, hvor du er.